altså generelt er det ikke, man kan sige, det er ikke min rolle at gå ind og analysere for meget, hvad folk synes, eller hvad det sådan præger. Vi prøver bare at kreere. Og til tider nogle gange også at være fuldstændig iskold med, om hvad folk skal synes om det. Selvfølgelig har vi nogle produkter, som skal have en funktionalitet og skal kunne sælge og være noget, folk kan beholde sig til. Samtidig skal der også være et spænd, som kan gøre det lejende og kan gøre det innovativt, som kan prøve nogle forskellige eksperimenter af og forhåbentlig skabe nogle nye tilgange til, hvordan tøj kan være. Og det tror jeg, vi bruger ret meget energi på at lege med identitet og karakter. Nogle gange bliver det mere nogle, altså når vi laver de her shows, så bliver kønnene er der stadigvæk, men vi prøver ret meget at gruppere dem, så at det i hvert fald ligner, at man kommer fra samme samfund, kan man sige. Ikke? Kommer fra samme kultur, så at når man kigger på det, så vil man se en pige og en fyr. Måske har de samme signaler, de sender ud. Det kan være en hat eller sådan noget, som er den samme, eller briller eller make-up'en, som gør, at de på en eller anden måde smelter sammen. Så at de ikke ligner, at de kommer fra... Så er der nogen, der kommer fra Nordeuropa og Sydeuropa, men de kommer fra den samme verden i hvert fald. Og derfor er der selvfølgelig nogle af tingene, der virker meget unisexet. Inderst inde er jo ret dansk, og den danskhed, synes jeg faktisk, når jeg selv skal sådan prøve at se, hvad det er, jeg laver, så er det nogle ret stramme rammer, tingene bliver præsenteret i. Selvom der sker alt muligt ting, så er det sådan rimelig stramt. Farveopbygning eller 2/3 rød og 1/3 grå og altså sådan nogle rimelig stramme konservative næsten tanker omkring, hvordan det skal være. Og det synes jeg er ret dansk. Jeg synes også, det er ret dansk, at måden at fokusere og logistikken og det at drive en virksomhed er også meget dansk. Men så kan det være, at farverne og sådan noget er helt er længere væk fra en dansk, skandinavisk, nordisk scene. Men nogle af håndværksmåderne at gøre det på, strikmetoder, og der er jo alle mulige referencer til Norden og i mønstre, teknikker eller strukturer eller sådan noget, som vi bruger. Men der er også en masse ting, som ikke er det. Jeg ved ikke, nogle gange er jeg lidt i tvivl om, hvor præcis jeg kommer fra. Stykke beklædning, hvor vi har arbejdet meget med tilskæring og prøver at forme på den flade, vi nu har. Og der er blevet formet... Skal jeg se det lidt, hvis jeg folder det ud. Formet igennem lys og skygge, former det et ansigt, når den lige kommer lidt ud. Og det var lige så meget at prøve at se, om man kunne skabe nogle strukturer, som igennem mønsterkonstruktion. Og som sagt, så har vi har et værksted her, hvor vi arbejder med mønstre, vi arbejder med teknikker og prøver nogle af de ting af. Og det er en af de ting, der er blevet lavet her i København, og som vi har afprøvet, og så derefter, det er jo ikke et stykke tøj, som måske er kommercielt, kan man sige. Men det kom fra den sammenhæng, jeg på det tidspunkt lavede Svanesøen på den norske opera. Og så samtidig med det her, det bliver vist, og der er en hat til, og nogle sko lavet i samme materiale, som er sådan et vådsko, så var der et kæmpestort vandbassin, hvor jeg så lavede en aftale med den norske opera, at deres balletdanser kom ned og lavede nogle øvelser, som,
som nogle af de samme øvelser, som de har lavet til Svanesøen. Så sammen med den svenske koreograf Alex Ekman, så blev det her stykke vist. Og det handlede om, hvad fanden, det er et par år siden. Showet hed The Sticky Brick Fingers. Det handlede om vand. Det handlede om det, der var omvendt af vand. Det var cement eller sand. Vi afsøgede forskellige muligheder i underlige ting, der skete i vand. Og så gik vi i gang med at lave begyndte ting. Og det her, det blev sådan et man kan sige sådan et ansigt, som næsten har sådan lidt ringe i vande, skabt, som der også sker i vand, og prøver at bruge bølgernes effekt. Et par år gammel. Og er blevet brugt af diverse celebs, som også har været sådan lidt en måske en moderne rød carpet kjole, kan man sige. Uden hatten dog. Men det er en af de ting, det er en af de nyere ting. Jeg synes, det er ret vigtigt at bibeholde håndværket, så muligheden for at stadigvæk at kan sy og kan lave mønstre og prøve ting af på værkstedet. Der er næsten ingen, der gør det. Alt foregår på computer og bliver ret flat, fordi man arbejder i 2D på computer. Mønstrekonstruktion, symetoder, tilskæring forsvinder mere og mere, kan man sige. Det hele foregår på computer. Ting bliver meget todimensionelle frem for. Og det her, det er jo et godt eksempel på noget tredimensionelt, som er udarbejdet ved at prøve at skære og forme og tage mere af og prøve mere at lægge 2 millimeter på, der så giver det og lægge næsen, den skal bygges ud. Så det er sådan noget, der tager sindssygt lang tid at stå og lave i hånden. Men jeg synes bare, det er ret vigtigt at prøve at bibeholde håndværket, fordi at det hele kommer lidt til at ligne hinanden. At det, man ser, der bliver lavet af tøj, specielt inden for den kommercielle side, så er der nogle forskellige tendenser. Så skal man lave striber, eller skal man lave bomberjakker, eller et eller andet. Men håndværket er vigtigt, og der er meget, meget få, der har symaskiner til at stå. Og det synes jeg er sørgeligt, fordi det er lidt det, det handler om. Frem for tegne en t-shirt på en computer. Det kan de fleste, der går i børnehaven, næsten gøre nu om dagen. Så jeg synes, det er vigtigt at afprøve ting. Og også for ikke at bare sidde på baghjulet, prøve at rykke til nogle vinkler eller perspektiver i hvordan man, hvad man kan gøre. Hvad kan man gøre med tilskæring? Eller kan man gøre noget nyt med de gamle håndværk, tilskæring og andet så?